aften, der vågnede jeg ved, at døren sprang op, og der var ligesom en hvid skygge, som gled igennem rummet. Og den slags spøgelser er guf for de her mennesker, som dyrker højteknologisk spøgelsesjagt. Vi har før hørt om clairvoyante og spirituelle medier, der søger efter ånder. Men i Næstved holder en helt anden og lidt mere avanceret slags spøgelsesjæger til. Det er de tekniske Ghostbusters. Det er aften på Borreby Gods ved Skælskør. Stedets mest kendte ejer hed Valdemar Dog, og det siges, at han går igen i kælderne. Der er i hvert fald noget herude. Min far hører sådan trin her i den her del af bygningen. Mens solen går ned over Skælskør, forbereder de tekniske spøgelsesjæger sig på at afsløre spøgelser inde i godsets mørkeste rum. Og der skulle være godt grundlag for paranormal aktivitet. Det her var mit gamle værelse, og en aften, der vågnede jeg ved, at døren sprang op, og der var ligesom en hvid skygge, som gled igennem rummet. Men herinde, der kan man godt mærke det. Og det er jo også herinde, der er set skikkelser. Det lyder mystisk, men der er nu ikke meget mystik over spøgelsesjægernes metoder. De prøver at indfange energi og sære skikkelser ved hjælp af digitalkameraer, diktafoner er der andre end os og infrarøde videokameraer. Det første kamera, der har vi i Riddersalen. Gruppen, der kalder sig Dansk Parapsykologisk Aspekt, er startet af Kim efter amerikansk forbillede. Jeg har altid haft en interesse for det paranormale, og måske også været en lille smule af en tekniknørd. Gruppen bruger sin fritid på at tage rundt for at finde spøgelser. Det ville jo være det ultimative, hvis det var, man rent faktisk kunne bevise, at der var mere mellem himmel og jord, end det vi kan gå og se med det blotte øje. Hvis du spørger dig selv, om det her ikke er noget mærkeligt noget, så er Kim helt enig. Men jeg kan jo kun sige til folk, at det findes. Jeg kan ikke forklare hvorfor, men sådan er det bare. På Borreby Gods har klokken rundet midnat, og gruppen samles for at evaluere på aftenens spøgelsesjagt. Der var nogle små lysende plamager, som var, de var ikke runde. Det var lidt sløret i det. Jamen, tak for i aften, og tak for hjælp.